Bare kom han ned igen. Det kan være, der er en anden en, der skal løse hjem den anden dag. Du skal ikke have børn. Nej, jeg skal lige til at sige det samme. Jeg skal have børn, men ikke meget kommer til at køre den. Den fik jeg så lige den samme. Du får aldrig kørt for. Jeg har kørt på. Jeg kører ham ikke. Jeg kører ham. Den kan sgu da ikke holde til det. Det er maks 5 kilo. Ej, han skal lige over. Ja, men jeg fandt... Han skal lidt længere fremad. Så. Hvad kan du for at sige det her for? Endelig kører det der. Læs det der Arnold. Så kører I om det her. Jeg tror, den tipper den her vej. Du kørte den, så jeg har ikke kraft til det her. Den tipper, hvis jeg kører den ned på banen i går. Hvis jeg lige siger. Det er min. Nå, det er godt. Bare lige sådan, det ikke vel. Det er de små glæder i livet. Wow, shit. Hallo. Bare så du tager den. Jamen, jeg skal lige have taget et billede. Jeg skal også lige have taget et billede. Fuck, hvor er det griner det her, mand. Totalt. Ja, det kan jeg prøve at tænke sig, det her, det er kunne være dig. Ja, mand. Nej. Men der er fandt på. Jonathan! Det er godt, mand. Ja, Jonathan, hvad så? Hej! Jonathan, vil du tage en hand på? Ja. Nej, han leger bare. Hold kæft, mand. Var det godt? Hvordan kunne jeg med trapperne? Hvad for nogle trapper? Hvorhen? Okay, hvem har en bus? Det har vi. Jeg bliver den der skide til den der var med på alle figurer. Jeg har ikke sovet endnu. Hvad siger Jonathan? En time eller sådan noget. Vi har sovet 2 timer. Det er første gang, at den sover. Og var det fint? Mig og ham, vi har lige en halv Og det er en overbarnevogn. Ja. Det er sgu klasker, det er klar, hvor god kvalitet det er. Den er så allerede knæk. Den var brun. Ej, det er helt ødelagt. Jeg var sulten. Det var hans eget forslag. Jeg har chips. Har du det? Ja. Fuck, jeg har så meget fået. Så prøv at gå op efter Rasmus og Michael, når vi kommer derhen. Fordi de skal se det her. Så var